Så kører vi. Men du bestemmer selv. Bare vent med at lave det, til du føler, at den er der, hvor du gerne vil have den. Ja, okay. Også her, giv den bøjning med det samme, så du ligesom kommer ind bag ved indvendig skulder og sæde. Samle lidt op indvendigt. Sådan. Lige, så den ikke kommer for højt op i nakken for dig. Men så du mærker, når du retter den ud, at du retter den ud udvendigt, at du får halsen en lille smule længere ud og ned på den. Hold samlingen, hold samlingen, hold samlingen, hold samlingen. Indvendig, samling. Samling. Rigtigt. Indtil den støder sig fra i samling. Sådan. Akkurat som i traven. Du skal tage den lidt mere tilbage, og så skal du forlange lidt mere samling, ligesom i traven. Sådan så du får lidt mere ryg på den. Samling, samling, samling. Ja, og driv igennem, og driv igennem, og driv igennem. Driv igennem. Så. Kan du se? Der. Kan du mærke? Så får du noget mere ryg på den. Kan du mærke det? Jamen, det er derfor, du skal hele tiden samle op igen. Du skal holde samlingen i den, ellers så bliver den flad. Så samling, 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 samling. Mere nu. Hjælp den. Ja, rigtigt. Og igen. Sådan, så slap den. Nu, ikke lad den løbe væk, når du retter den ud. Sådan, der. Når du retter den ud, så skal du holde den hos dig. Sådan, så den hele tiden gør sig rundt i galoppen. Så bliver den flad. Hold den igennem. Og nu skal den blive der. Skal den blive der? Rigtigt. Super. Godt, skat. Kun lige et øjeblik, ikke? Ja. Ja, videre, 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 videre. Kom. Og samling igen. Hjælp lidt. Det er rigtigt. Det gør ikke noget, det gør ikke noget, det gør ikke noget. Det kan ske. Så skridt, så skridt. Det kan ske. Når du får samling, og du mærker, at den støder sig fra, og du retter den ud, så må du passe på, at den ikke løber væk fra dig. Så skal du blive siddende og holde imod med ryggen, så den bliver der. Ikke? Prøv det igen. Det var fint. Nydelig. Og samling igen, og samling igen, og samling igen. Rigtig, rigtig. Bliv der. Sådan, der. Og så skal den blive i det tempo, når du retter den op. Kom. Rigtig, og retter op, og så skal den blive der. Og så skal den blive i det tempo, og så får du energi i det tempo. Energi i det tempo. Når du nu, sådan, prøv, når du får den igennem i bøjning. Og når du så retter den op, så skal den blive i det tempo, og så lægger du pisken til den, og så skal den blive hurtigere i bagbenene, uden at den øger tempoet. Gå lidt til den. Gå lidt til den. Ja, mere nu. Ja, den skal blive der, og hvis den ikke gør det, så bøjer den af igen. Sådan så du føler, at du kan få lov til at drive på den, uden at den løber væk i galoppen. Sådan. Hold den igennem. Der. Og så drift bag til. I samme tempo. Kom, pisken. Ja, sådan. Rigtigt. Uden at den løber væk. Sådan, skat. Hvis den trykker sig op, så lige lidt rundt igen, så du får lidt mere overlinje på den igen. Sådan så du føler, at du kan få lov til at drive på den, uden at den løber væk, men så du kan omsætte driften til spændstighed og til samling. Så du får en lille smule... Ja, sådan. Og hold den hos dig og drift. Så den bliver lidt hurtigere i bagbenene, i det samme tempo. Kom. Ja. Ja. Rigtigt, kan du se? Samling. Pas nu på. Du skal blive hos dig. Ja, ikke for meget.